Hej og velkommen til Luigi og Gule Jossis eventyr fra 1983. Her kommer de. Der var engang en, som der hed Luigi og Gule Jossi, og en, der hed Mario. Og de gik en tur. Men der kom en rød djævel, og så tog han Mario. Hvad? Hvad sker der? Mario! Jeg går efter ham! Jeg tager dig til mit kongerige. Hjælp! Det er en af hans slaver. Et stort, behåret monster går i krig med Luigi. Det er en djævledrag. Det er min djævlehund. Så djævledragen går til angreb. Kom an, din dumme fedtorsk. Feltorsk, du er en grim dinosaur og en grim grøn mand. Juppie, vi klarede det. I har reddet mig. Tak for det. The end.